Ja, det er mig. Jeg skal have nogle flere stof. Ja, jeg skal have mine penge, før du får nogle stoffer af mig. Hvis jeg ikke får mine penge, så kan du få lov til at komme ud og svømme med fiskene. Jeg skal nok skaffe dine penge, var roligt. Okay. Nede bag kirken, oppe ved søen, klokken 1300. Så skal vi se på det. Jeg skal nok være der til tiden. Har du mine penge? Jeg har ikke dine penge. Hvad snakker du om? Du lovede mig nogle penge. Jeg har ikke dine penge. Kom med din jakke. Jeg ved, at typer som dig altid giver mig pengene. Hold den her. Kiks. For noget lort. Og pengene. Giv mig den der. Jeg kunne ikke sige det. Det er en ab. Ja. Ha. Hold op, jeg er klog. Bare lad det. Et point til mig. Ja, det er kommissær Kronberg. Hvad er din sag? Hvad siger min mor? Hvor jeg bor? Et mor. Okay, jeg skal nok komme. Så er det godt, eller? Tak, hvis jeg kom. Nu er vi her. Jagtsæson. Nu kan vi finde morderen. Morderen på det her mor. Hvad? Sig mig, hvad fanden har du gang i? Jo, det var fordi, der skete jo et mor nede ved søen. Og der er jo den, jeg fandt den her telefon. Og jeg vil knække den, og jeg kan love for, jeg er tæt på at finde den kode, jeg kan hacke det. Der er ingen lønforhøjelse. Hvor er mit nummer fra? Fint nu lidt. Fint stemme. Den har jeg hørt før. Hvor var det nu? Det var... Tak, Mr. Kommer. Nu er vi her. Og jeg jagter så. Hvem fuck er du? Du er Anders.